Drikkevandet produceres af grundvand, som vi henter fra sand og gruslag dybt nede i jorden. Grundvandet er dannet af regn og anden nedbør, der er sivet ned i jorden. Det har ligget i jorden i mange år, uden at få tilført ilt, og det indeholder naturlige stoffer som jern, mangan og kuldioxid. Grundvandet pumper vi op fra boringer og hen til et vandværk. Første trin er at ilte vandet. Det sker i en lukket tank, hvor vi tilfører ilt. Når vandet bliver iltet, udfældes det naturlige indhold af jern og mangan. Samtidig afblæses gasarter som kuldioxid, metan og svovlbrinte. Næste trin er at fjerne urenheder. Det sker ved at lade vandet løbe igennem et åbent eller lukket filter. Filtrene består af sand, grus, småsten og sten, hvor jern, mangan og andre urenheder aflejrer sig. Med jævne mellemrum skyller vi filtrene, så de ikke stopper til. Nu er grundvandet blevet til drikkevand, og skive vand pumper det ud til forbrugerne. Der er et tryk i rørsystemet, så det rene vand kommer ud, hver gang du åbner din vandhane.